Bevægelsesanalyse for kuglestød af Christina og Louise. Vi forklarer et kuglestød fra start til slut, og vi ser på forskellen mellem Christina og Louise og en professionel. Til at starte med viser vi kuglestød vist af den professionelle mandlige kuglestøder David Stahl fra Tyskland. Til at starte med ser vi en dragrotation i overkroppen. Til denne rotation bruger man de indre og de ydre skrå mavemuskler. Der er også en rotation i rygsøjlen. Der bliver lavet en flektion i knæet og en forspænding i højre ben. Her bruger man alle benmusklerne, som er basemusklerne, den firehovedede knæstrækker, skræddermusklen, den tohovedede lægmuskel og den forreste skinnebensmuskel. Højre arm er ført op i en 90 graders vinkel, og der er lavet en ekstension i håndledet. Her bruger man muskulaturen i underarmen. Når armen er ført op til halsen, laver man en flektion i albueleddet, hvor den tohovedede armbøjer og den dybe armbøje bruges. Her fører man albuen op og laver en udadføring. Der bliver brugt den midterste del af deltamusklen, og den tohovedede armbøjer er en synergist. Balancearmen bruges, og der laves en bagudføring, og her bruges den bagerste deltamusklen og den brede rygmuskel. Den trehovedede armstrækker arbejder som synergist. Under stødet laves en ekstension i albueleddet, og til sidst i stødet bruges den trehovedede armstrækker og laver en fremadføring i skulderleddet. Til det bruges deltamusklen og den store brystmuskel, og den tohovedede armbøjer arbejder som synergist. Vi har sammenlignet os selv med den professionelle David Stahl, og hos Christina ses der ingen afslapning i rygsøjlen ved rotation. Og på det andet billede har Christina ikke samme forspænding i forreste lår. På anden og tredje billede mangler hun rotation i hoften, plus armen i tredje billede ikke er i samme retning som Davids. Der er større bøjning i Louises venstre ben, men det har ingen betydning for kastet, da der kan være forskellige teknikker. I anden fase har hun lagt mere vægt på højre ben, hvor Davids vægt er mere på det venstre. Og her ser vi så Christinas stød i fuld. Nå, men den drejede lidt. Vi prøver lige igen. Og her Louises sked. Og her til sidst ser vi lige, hvordan det rigtigt skal gøres. Ja, og det var så vores screencast af bevægelsesanalyse for kuglestød.